I Kina har de kommunistisk styre. Kommunisme handler om fælles ejendom, fælles ret og ligestilling. Som I måske ved, blev det kommunistiske manifest formuleret af Karl Marx. Karl Marx selv var imod dødsstraf, da han mente, det var kapitalistisk magtmisbrug. Men Vladimir Lenin, en kommunistisk frontfigur i det gamle Sovjet, mente, at det var til folkets fordel at afskaffe de, som gik imod det kommunistiske parti. Mao Zedong, grundlæggeren af det kommunistiske parti i Kina, mente også, at det var i folkets bedste interesse at straffe de, der revolutionerede mod staten med døden. Man bliver straffet med døden, hvis man foretager brandstiftelse, brud på dæmninger, er skyld i en eksplosion, spreder gift eller anden skade af offentligheden. Sabotage af transport, kraftværker og gasværker og ulovlig våbenproduktion, ejer og handel bliver også straffet med døden. Voldtægt, mord og kidnapning er også strafbart. Ligeså er smugling, pengefuskeri og slavehandel. En professor kaldet Chen Xinglang fra Pekings Universitet udtrykkede sig, at Kina ikke er nået til et punkt, hvor det vil være gavnligt at afskaffe dødsstraf. Han er for afskaffelsen, men mener, at de grundet Kinas økonomiske og befolkningsmæssige tilstand ikke kan. Desuden bemærker han også, at europæiske lande først og fremmest afskaffede tortur og anden inhuman opførsel, inden dødsstraf blev fjernet. Ifølge statistikker foretaget af diverse universiteter er 95% af den kinesiske befolkning for dødsstraf, men nogle statistikker viser, at kun 58% er for. Det gør det svært at sige med sikkerhed, hvad folket ønsker og hvilken holdning staten hævder, at folket har. Det afspejler sig i en anden undersøgelse, som viser, at 63% mener, at den kinesiske stat burde være tvunget til at frigive statistikker for dødsstraf. Hongkong er gået helt væk fra dødsstraf og overleverer ikke kriminelle til fastlandet. Hvis andre distrikter følger trop, kan vi måske forvente at se et Kina med ingen eller færre henrettelser i den kommende tid.